Nå, okay. Altså, du burde simpelthen kan nyse mig i hovedet, for det gør han sit far. Oh my god, hans øjne, de lyser. Hans hvad? Hans øjne. Ej! Kommer der profit? Nu! Præcis så. Jeg kan ikke lige løse. Jeg kan ikke lige løse. Prøv at kilde ham lidt i ørerne eller et eller andet, så han gør det. Han nyser lige inden hendes face. In her face. Og Victor's face. Og deres face. Face. Nå, godt spillet op. Nys! Vi bare stoppe den, Jule. Hej, hej, Lisa. Dræber hun. Ha.